Så er vi klar til træning. En anden times tid i runder. Jeg hedder Bobby Møng. Jeg er 34 år, oprindelig fra Vietnam. Kom til Danmark fra en flygtningelejr i Malaysia, da jeg var 1 år. Jeg er opvokset herude i skoleparken. Som barn der var jeg meget en pillefinger, krudt i røven, og der skulle altid ske noget. Jeg havde nogle forældre, som er rigtig hårdt arbejdende. De tog et aftenjob, natjob. De skulle jo tjene penge til, at vi kunne have et liv her i Danmark. Man kan jo ikke bede om bedre vejr end det her. 23 grader. Men det blæser lidt i dag, synes jeg. Men det er Esbjerg Vestkysten. Det blæser kraftfandme altid. Vi er på vej over til Stingersvej og til Multibanen, hvor jeg brugt meget af min fritid. Jeg har altid boet i skoleparken, men jeg har altid haft familie både i Præstebakken herovre på Stingersvej. Jeg rendte jo rundt her omkring og tilbragte meget af min barndom her. Til daglig arbejder jeg som klima- og miljøtekniker. Jeg ville ikke kunne tåle at sidde på et kontor eller et værksted hele dagen. Jeg var heldigvis så klog dengang, at jeg tænkte, ventilation, det er fremtiden, fordi det er ren luft og grøn energi. Og kom igennem uddannelsen og blev udlært lige før jeg blev 21. Jeg sidder lige i høj planke lige nu og kæmper for ikke at få krampe i maven. Og det her, det er skuldertræning. Det er lidt hårdt, det kan jeg sgu ikke lyve fra alt det, jeg sveder her. I min fritid der træner jeg thai-boxing nede i Esbjerg Fight Center. Jeg startede som 20-årig, og allerførste gang jeg kom med min kammerat og fik lov til at sparke og slå på de her puder, så vidste jeg vidste, det var lige mig. Så lige siden har jeg on-off trænet i hvert fald 12 år. Jeg har haft en del kampe og 2 Danmarksmestertitler. Hvad skal I nu? Jeg tror, vi skal til at træne lidt high kicks. Nu er vi blevet banket godt igennem til opvarmning og fik lige pulsen helt op at køre med de sidste 15 burpees her. Det her det er benskinner for at beskytte os selv og vores partner, makker, træningspartner. Så fordi vi skal køre high kicks på hinanden, hvor man så holder med handsker selvfølgelig, hvor du har handsker på og tandbeskytte i. Og så rammer vi med skinnerne her. Og vi sparker ikke fuld igennem selvfølgelig. Det er rent teknisk træning det her, så alle kan følge med. De sociale medier, avisen, de skriver meget hårde artikler om bydelen herude i Østerbyen, kalder det ghetto og stempler det meget med, at der altid er kriminalitet eller bandemedlemmer eller banditter. Og lige så snart der er en lille ting, der sker, så bliver det pustet op i hele artiklen eller i radioen eller hvor end det nu kommer fra. Men vi er kommet her nu, det er faktisk Multibanen her, vi står ved. Jamen det her sted, det betyder jo faktisk rigtig meget for mig, fordi jeg har brugt en del af min barndom herude og fået en rigtig mange bekendtskaber og venner igennem tiden herude, så det betyder en stor del af min barndom i hvert fald. Det er faktisk et dejligt sted, og folk trives herude. Man kan sagtens blive til alt muligt selv, når man kommer fra Stingersvej. Det skal ikke betyde noget, hvor man kommer fra. Jeg føler ikke, at det er en ghetto. Jeg føler mere, at det er et trygt sted at være for mig. Jeg siger ikke, at området er problemfrit. Det er der ikke nogen steder, der er. Men der er lige så mange problemer her, som der er ude i byen eller andre steder i landet. Tak. Giv os selv en stor hånd! Endelig færdig med træning efter 1,5 time. Bare i dag, så tror jeg minimum, der er 10 nationaliteter herinde. Og det sejeste det hele, eller det bedste ved det hele, det er, at vi kan alle sammen. Og vi har et fælles mål, at vi støtter hinanden og hjælper hinanden hernede i klubben. Så hvad står der på nu? Nu står den på, at jeg skal i bad, og så skal jeg hjem og have pasta med tomat, så hjemmelavet tomatsauce og kammuslinger. Det er det, jeg glæder mig til nu. Vi har aldrig set, at du gør det her. Hvorfor ikke?